stiller sig op, forsvarer sig mod overmagten, kunne man sige. Og der er det med Ukraine, at i princippet er det et land som alle andre lande. Og det lyder også måske naturligt, men det er faktisk ret overraskende. Hvad mener du med, at det skulle være overraskende? Jo, det er det, fordi vi ikke har været vant til at regne Ukraine rigtigt som et land. Var det ikke bare et eller andet sted derovre ved siden af Rusland? Og talte vi ikke, hvis der er nogen, der husker Sovjettiden, stadigvæk bare om russerne, når vi taler om Sovjetunionen i det hele taget? Og derfor er der mange, der har haft det sådan, jamen Ukraine, det er jo, det siger Putin jo også jo, at Ukraine er ikke noget rigtigt land, og det er det samme som Rusland, og det er et og samme folk, og det er en underkategori, det er bare nogle molboer, eller nogle fanøboer med nogle folkedragter, der taler lidt sjovt russisk eller sådan noget, men de har ikke lov til at, ligesom at være et land i sig selv. Det ville jo være smart, kan man sige, så bare at kunne ofre Ukraine måske, og så sige, at vi har store handelsinteresser med Rusland, og hvad betyder Ukraine? Det er et stort land geografisk, men det betyder jo ikke rigtig noget økonomisk i den her verden. Så hvorfor skulle vi egentlig støtte det, og ligesom at støtte dets frihedskamp, som det jo egentlig er? Det her viser, at det har vi ikke rigtig kunne tage os sammen til, kan man sige, og bare ofre Ukraine hen over hovedet på det. Og det mener jeg, at det kunne vi ikke, fordi ukrainerne havde taget skeen i deres egen hånd, kan man sige. De havde handlet. De var gået på gaden i 100.000 vis i to skæbnesvangre oprør. Både i tilbage i 2004, den såkaldte Orange Revolution, og igen i 2013 og 14 i det, der kan også kaldes Majdan-oprøret, som førte til en invasion fra Rusland jo. Og nu kan jeg så forstå, at nu kan jeg ikke engang dele min skærm. Det kan du lige om lidt, 2 sekunder. Okay. Nå, men jeg vil have vist noget fra Orange Revolutionen, men det kan jeg jo sige gøre lidt senere, når vi får det Det til at virke. Kan du gøre lige nu, sådan. Okay. Hvor har jeg så det her? Det har jeg nok. Det der skulle være det første, jeg vil lige vise. Det er sådan det der mystiske Ukraine. Og så, hvis man... nej, det er selvfølgelig ikke det. det kan man så ikke høre det her, kan jeg forstå, men det er sådan, som det... Man forestiller jer en sirene, der lyder midt om natten, som jeg selv har optaget her i sommer, der var derovre. Altså sådan en helt, ligesom man er vant til at høre den der hver onsdag til middag, når der er en gang om året, når der er luftalarm. Så lyder der altså luftalarm sådan der i Kiev, jo op til flere gange hver dag. Og så ved jeg ikke, hvor... Kommer der. Det er ikke så stort, men jeg viser sådan nogle sejrscener, jubelscener derfra dengang i 2004, da Orange Revolutionen vandt, og som det var, det var dengang var der anledningen, det var et valg, der blev svindlet med, hvor Putin jo også var med til at støtte den kandidat, der i hvert fald kunne have gavn af svindlet, der Janukovic. Det der var med de her ukrainer, det var, at de havde sagt nej, de havde sagt fra, de havde vist, at de selv ville bestemme, kan man sige. Og det er derfor, vi sidder her i dag, eller står her i dag. Og vi kan sådan set takke ukrainerne for, at Putins, kan man kalde det, nyfascistiske, gamle imperialistiske, postmoderne, kleptokratiske mafiavælde, ikke er rykket de 1500 kilometer tættere på os, som Ukraine faktisk er bredt. Det er et vidstrakt land. Vi kan også takke Ukraine for at have genindført historien overhovedet som begreb. Og det her mener jeg ikke noget kedeligt noget om noget, der skete i gamle dage. Men det er næsten en politisk filosofi, kunne man kalde det.
om vores liv her sammen på den her jordklode som en fremadskridende udvikling, hvor udfaldet ikke mindst afhænger af det, som vi gør af vores handlinger. Der var ellers en tendens til efter Sovjetunionens sammenbrud og murens fald osv., at sige, nu er historien jo slut jo. Nu kan der ikke ske noget kvalitativt nyt, så nu er det lige meget, hvad vi gør og hvad vi ikke gør. Men ukrainerne viser, at det betyder faktisk noget at gøre noget og stille op og sige nej. Og på den måde kan man sige, at Ukraine har med sin modstand bevist, at det er et land, ganske levende et af slagsen. Det er godt nok befolket også af det, man kunne kalde jævne folk, fordi det er jo en gammel, selvom det er et kæmpestort land, så er det en gammel provins i et kæmpe, kæmpe stort sovjetimperium. Hvad? Og de har været underkuet og fornedret, men altså til sidst, så, da man træder dem til strækkeligt over tæerne på deres enemærker, så slår de fra sig. Man kalder også Ukraine et grænseland, og det er en interessant kategori, fordi det plejer vi så at tænke, det er jo derude et eller andet sted på overdrevet. Men et grænseland, det betyder faktisk, at det er noget, der ligger mellem to enheder eller to store dele. Og det betyder, at det syder ligger i midten faktisk et eller andet sted. Man kan næsten sige, at Danmark eller Nordeuropa i højere grad er en udkant, mens Ukraine gennem os nu selvfølgelig, men også gennem deres historie, har været stærkt internationaliseret. Og det fører mig frem til de tre ting, jeg synes gentegner Ukraine gennem historien. Internationalisering, og så svaghed og bevidstgørelse på hver sin side. Hvad mener jeg nu med det? Jo, lad os sammenligne lidt med Danmark for eksempel. I rigtig gamle dage, der blev Danmark kristnet af, til synd, eller det er i hvert fald en af udgaverne, kristnet af en, der hedder Ansgar, en katolsk munk, der kom op og kristnede os. Det var der ikke så meget, der var ikke så mange, så meget internationalisering om det, kan man sige. I modsætning til, der foregår det i Ukraine, der stod fyrsten dengang over for et valg mellem forskellige religioner. Han kunne vælge mellem islam, jødedommen, og mest markant mellem kristendom fra øst og vest, som et udtryk for, at Ukraine, det var ikke et rige i midten, det kan man ikke sige, men det lå sådan i midten mellem dengang, mellem det, så var de dominerende kræfter i Europa, mellem frankerne i vest og Byzans i sydøst. Og det er måske en eller anden måde at se på Ukraine på, fordi vi altid sagde, det er noget, der er hengemt derovre. Nej, det er faktisk stået centralt i mange processer i europæisk historie. Hvis vi kigger på Kiev-Rus-riget i middelalderen, så kan man sige, at det var for svagt, det der med nationalisering, så har vi nogle svaghedsmomenter, og så har vi noget bevidstgørelse, kan man sige også. Ikke? Kiev-Rus var for svagt til at holde stand over for mongolerne, da de invaderede i 1240, og det faldt helt fra hinanden dengang. Men Rus havde faktisk i århundrederne før det udviklet en retstradition, hvor der var indgåelse af kontrakter og mange andre spændende ting, som ikke var at finde i det senere Moskva-fyrstendømme, som kom. Og det er sådan en bevidsthed, som godt nok ligger langt tilbage, men noget, som ukrainerne på en vis måde trækker på, og der var en anden form for orden i Kiev-Rus. Ukraine havde også, for eksempel som Danmark, sin bondeoprør gennem historien. Det mest markante i Ukraine var det jo 1600-tallets kosakker, som jo også var som en anden vigtig ting, at Ukraine var tilstrækkeligt stort til at have nogle store stepper, som de her kosak, altså rytterkrigere, kunne udfolde sig på. Men da de her ukrainske kosakker gjorde oprør altså mod deres feudale herrer, kan man sige, så var det nogle polske feudalherrer, de gjorde oprør mod. Og det førte til en løsrivelse, faktisk en dannelse af den første ukrainske stat, her i midten af 1600-tallet. Og den havde faktisk demokratiske valg af atamanen der, og en form for erfaring med selvbestemt samfund havde det dengang. Så der var også et bevidsthedselement der, synes jeg, der er værd at lægge vægt på.
Men samtidig var det for svagt til at holde stand, det her kosakkrig, mod den værnemagt, som man fik, som var Moskva-fyrstendømmet, som efterhånden tog mere og mere over i det her kosakkrigen. I forhold til den første verdenskrig, kan man for eksempel sige, så var Danmark ganske overset. Vi blev ikke engang besat. Det var vi ikke interessant nok til. Mens for Ukraine var det helt afgørende, der var faktisk en kamp for selvstændighed dengang, som så blev i sidste ende, efter 2 års kamp og forsøg på selvstændighed, beknægtet af den røde hær, og en krig mellem Polen og Ukraine var der også dengang. Så der var altså et svagt igen et forsøg på national bevidstgørelse der og selvstændighed, men også man også udviste så også svaghed, kan man sige, ved at det ikke lykkedes, og Ukraine blev på den måde det første af de her centrale europæiske lande, der bukkede under. Det gjorde de andre jo også i forbindelse med altså da Hitler og Stalin for alvor begyndte at og hvad hedder det at dele Europa mellem sig i sidste 30'erne selvfølgelig. Ikke? I 2. verdenskrig lå Danmark også en form for udkant, mens Ukraine var det absolutte centrum for 2. verdenskrig. Altså det her Hitlers Lebensraum handlede jo altså udelukkende næsten om Ukraine, også lidt om Belarus selvfølgelig, men om at få nye jomfruelige jorder, der skulle simpelthen aflives jo 30 millioner ukrainere og belarusere, for at kunne blive plads til tyske bosættere i Ukraine. Så derfor så er Ukraine faktisk meget, meget central i historien, men det er der ikke rigtig nogen, der har hørt noget om. Hvordan kan det være, kan man sige? Jamen det er jo så, fordi Ukraine har været for svag til at fremstå som sejrherre, og det er sejrherren, der skriver historien, kan man sige. Tværtimod var det jo sådan i sovjetisk historieskrivning, at sejren i 2. verdenskrig, den blev fejret som noget sovjetisk, men som hver form for kollaboration med Hitlers Tyskland, det blev fik ukrainerne skylden for. Og så kunne man så bruge, det blev så anledning til anti-ukrainsk propaganda på den måde, kan man sige. Ukraine har altså været genstand for de her store imperialistiske magters kampe, både til de 20. århundrede, 1930'erne og 40'erne. Stalin sagde jo selv til Churchill engang, at kampen mod bønderne i Ukraine i 30'erne, det var sådan set, der var faktisk værre end kampen mod tyskerne. Og det siger jo ikke så lidt. Der døde jo også over 3 millioner mennesker i den her udsultningskatastrofe, som man kalder Holodomor i Ukraine, hvor det var så absurd jo, at der faktisk var i de her frugtbare landområder, der var ikke noget mad at få, men inde i byerne, der var mad, for det havde Sovjetstyret sørget for. Det plejer at være helt omvendt i enhver form for sådan en mere almindelig hungersnødssituation, kan man sige. Og den her jo, det kan jeg lige sige også, den her hungersnødskatastrofe for Holodomor, den førte jo til det var sådan en dobbelt krænkelse, fordi dem, der overlevede dem og gennemlevede dem, de blev ekstra konforme, sovjetkonforme. Og de blev ramt af skyldfølelse over, de var levende, og de var også bange for at blive udskreget, som jamen, hvis du er levende, hvorfor er du så levende? Hvorfor har du måske været med til at spise din nabo, og så er du folkefjende og sådan noget. Så dem, der overlevede, de gjorde alt for at tige om det. Og fortalte ikke typisk ikke deres børn, og heller ikke deres børnebørn, først måske op i 1980'erne, om de her frygtelige ting. Så derfor har, og det er jo en form for svaghed, kan man sige, også Ukraine der har udvist. Ufrivilligt selvfølgelig. Men altså, sådan blev det, at de næste generationer næsten blev endnu mere sovjetloyale. På grund af den her ufattelige krænkelse af den ukrainske nation.
Man kan sige generelt, at Rusland fremstår i Ukraine som en sådan form for seriekrænker. Der var også store anti-ukrainske kampagner under zaren i 1800-tallet, hvor ukrainsk sprog og litteratur blev undertrykt. Invasionen af det selvstændige Ukraine efter Første Verdenskrig og den Røde Hær, det har jeg nævnt. Tvangsstatsliggørelsen af landbruget, hvor folk jo bare fik stjålet deres, staten tog jo bare deres kvæg og deres jord fra dem. Det kalder man med sådan et sovjet-eufemisme, man kaldte det tvangskollektivisering. Det kan man dårligt tale om, men virkelig, det var bare tyveri jo. Og altså det, som jo har endt med den her bevidste udsultning af millioner af mennesker i Holodomor. Og trods de her forsøg på selvcensur og censur, som jeg så har været inde på, så er den her russiske undertrykkelse af Ukraine gennem århundreder, den har altså været så voldsom, og også samtidig mindet om de her kosakker altså tilbage i 16- og 1700-tallet, som er blevet fortalt videre fra bedsteforældre og oldeforældre. Jeg talte lige med en ukrainer i går, som selv har hørt historier. Hendes bedstemor havde fortalt hende historier, som hun havde hørt fra hendes oldemor om, hvordan det tidligere var i gamle dage med de her kosakker. Så selvom man ikke kan tale om levende, hvad kan man kalde det, hukommelse, memory, noget som altså levende mennesker kan huske, så er der en sådan dyb skepsis over for Rusland og over for det russiske, som er blevet overleveret i generationer. Og det er noget det her, der for mig har været med til at give den bevidstgørelse, som trods alt vi ser bære igennem nu. Man kan også sige det på den måde, at Ukraine har levet lidt ligesom en kvinde, som har levet med en voldelig ægtemand, for eksempel i 30 år. Sådan en kvinde vil jo gøre meget for at undskylde manden og sige, at der var også noget galt i hans barndom, og det var også hans onkels skyld, og vi har det jo godt sammen, og det vigtigste er at være søde ved hinanden og sådan noget. Så skal man bare forestille sig, at Ukraine har levet på sådan en måde med Rusland i 300 år. Og det er selvfølgelig svært at komme ud af. Det tager tid, det er smertefuldt. Og det kan være svært at erkende, hvad der er galt, at det faktisk er den her voldelige eksmand, den er gal med, og ikke en selv. Men så er det jo godt, at den voldelige eksmand og hans håndlanger hjælper til og er kluntet. Det har Putin og den tidligere ukrainske præsident Janukovitj i den grad været. Det var for eksempel en voldsom bevidstgørelse, da politiet bankede de få tilbageblevende demonstranter under Majdan-oprøret i 2013. Nu er jeg ikke så god til at vise de ting, jeg vil vise. Men jeg kan lige prøve igen, ja. Kan man se noget nu? Det er Vi kan fra godt se din skærm. det er fint. Det er et billede fra sådan en holodomor. Og det er en del af bevidstgørelsen også, at den tidligere præsident Yushchenko, som kom til i 2004-5 stykker derefter, det første af det her oprør, jeg taler om, den orange revolution, han var for svag igen, svagheden, til for alvor at reformere det korrupte og misledede samfund, Ukraine kan man sige, på sovjetisk Ukraine. Men han fik sat fingeren på nogle af de her nationale spørgsmål. Blandt andet fik stor opmærksomhed omkring Holodomor, altså den her udsultningskatastrofen i 30'erne. Det er sådan et monument, og der står sådan en lille sulten pige der med ryggen til, kan man sige, en Hvis du lige skulptur. klikker på den, Johan, så bliver den stor for os lige nu, og det er en lille Lille thumbnail. bitte. Det bedre nu? Nej. Nej. Hvis du river vinduet ind over det andet vindue, så skulle det gerne virke. Sådan.
Nu har jeg lige prøvet at disable det. Prøv eventuelt lige at screenshare igen, så prøver vi lige at se, om det ikke virker. Det bedre? Så virker det. Sådan, tak. Godt. Nu går til. Det er så nogle billeder fra Majdan-oprøret, som jeg selv var med til og blev meget bjergtaget af, ligesom at folk ikke kan undgå at blive bjergtaget af krigen og var svært ved at være neutrale, kan man sige, fordi jeg havde oplevet det her land være fornedret og misregeret i lang tid op til. Og som de her jævne provinsfolk, som ukrainerne er, så havde de jo gået og dukket hovedet på mange måder og fundet sig i, at samfundet blev mere og mere korrupt op til, at det var meningen, at Ukraine skulle underskrive den her associationsaftale med EU, fordi alle de korrupte embedsmænd og hvem der ellers havde sat på flæsket i samfundet, de vidste godt, at de havde en formodning om, at det ville blive meget sværere at være korrupt og være selvberigende elite, når den her associationsaftale faldt på plads, og det ukrainske embedsværk skulle til at køre i langt, langt højere grad efter EU's acquis communautaire og alle mulige andre regler. Så det blev simpelthen værre og værre at være ukrainske indbygger i Ukraine i løbet af 2013. Og folk dukkede mere hovedet, mens embedsmændene de stjal før lukketid. Så da det så til sidst blev annonceret, at den her integration med Europa, den europæiske udviklingsvej for Ukraine, ikke blev til noget alligevel, under pres fra Putin selvfølgelig, så gik folk på gaden, og det blev simpelthen for meget. Og det er svært at forstå sådan nogle ting, der har været ude for før, med også med at forklare ungdomsoprøret i 60'erne i Danmark. Hvis ikke man har en forestilling om, hvad der kom forud, hvor tung en dyne af konformitet og gamle vaner, der lå over samfundet og trykkede folk, så er man svært ved at forstå, hvad det var, der blev gjort oprør imod. Og det er det samme, det er lidt det samme med Majdan-oprøret her. Hvis ikke man forstår, hvilken undertrykkelse det ukrainske samfund var udtryk for, så ser det ud som om, at jamen, det er jo bare nogle hooligans, der er umotiveret at gå på gaden og vil vælte en demokratisk valgt præsident. Hvad er det for noget? Men altså, han stjal med arme og ben. Det var sådan helt senkapitalistisk, som man sagde i gamle dage. Så voldsomt. Og det førte jo til, at altså, han stjal jo også fra oligarkerne og deres virksomheder. Så der er simpelthen nogen af oligarkerne i Ukraine, der under hånden, kan man sige, støttede det her oprør. Og i hvert fald en af deres tv-stationer, der viste en fair dækning af det. Og uden det, så kunne det jo ikke være kommet ud i landet og blive vist, og så kunne det være gået i sig igen, kan man sige. Så Janukovitj, der klodsethed, var med til at sørge for, at det blev så stort. Men igen viste ukrainerne, hvad man kunne kalde langmodighed, sådan provincielt, lad os nu lige tage det roligt, de stod simpelthen bare i 3 måneder, og det blev også en opvisning i demokrati, kan man sige. Der var flere afstemninger, fordi den her svage igen opposition i parlamentet, den var sådan nogle forhandlinger med præsidenten, som aldrig førte til noget. Og så kom de tilbage til Majdan og fremlagde de her forhandlingsresultater og spurgte om forsamlingen, sådan helt sådan, man følte sig helt hensat til det gamle Grækenland eller sådan noget, med sådan en bydemokrati, hvor forsamlingen så skulle svare på, om det var noget, der kunne godtages eller ej. Og folk afviste det, fordi der ikke var noget i det. Det var ret imponerende, synes jeg. Demonstranterne var som sagt relativt tidligt klar over, at det han også handlede om at få Ukraine frit fra Putins overherredømme. Ham her, han tager et skilt, hvor der står, at jeg er blevet støvsuget ind af det farlige Rusland, og mit liv er derefter blevet til et mørkt
mørkt rør af lort, eller sådan noget, den stil, hvis man skal forsøge at oversætte de forskellige idiomer her. Ja, og det ungdommen var selvfølgelig dem, der havde mest at miste, fordi dem, der havde, hvis man får fremtiden taget fra sig, og når jeg mener, at få fremtiden taget fra sig, så mener jeg, så er det ikke, fordi der ikke ville være nogen dag i morgen, eller altså, at solen ville gå væk, eller sådan nogle ting. Men hele forestillingen om, at man selv kunne være med til at bestemme sin fremtid, var forsvundet, hvis man følte, at følelsen var på gaden der, at man ville blive lukket ind i Putins Østunion, ligesom sådan, man blev sat ind i en celle, en gummicelle eller sådan noget, og der kunne man så sidde inde i resten af sit liv, uden mulighed for at realisere sig, uden at få et selvbestemt liv, uden demokrati selvfølgelig også. Det var der, hvor selv de her, som jeg kalder dem, langmodige provinsbeboere, ukrainerne, at de sagde fra. Bevidstgørelsen, det tog selvfølgelig også et stort fremskridt, da Rusland så efterfølgende invaderede Ukraine, både på Krim, men jo også østfra. Selvom vi i Danmark ikke kaldte det en invasion, så var det. Og igen, så havde det ukrainske samfund dengang styrke nok til at stoppe invasionen. Det var ikke så meget staten, der var ikke nogen her, det var nærmest afskaffet. Men det var frivillige, altså det var samfundet, der tog ud. Næsten fra mig aktivister fra Majdan, der tog ud og skaffede nogle våben på en eller anden måde og tog ud mod øst og prøvede at stoppe de russiske kampvogne. Men det førte også til, at en form for svaghed, fordi samtidig havde samfundet ikke styrke til at presse reformer igennem, til demokratisering, til at få et ordentligt retsvæsen, og derfor kæmper landet jo stadigvæk med korruption og misreglementer på mange måder. Helt afgørende selvfølgelig med den store invasion i 2022, som mange frygtede, men ikke, de ville ikke tro på, at det kunne ske. Der er igen det der, den der voldsramte kvinde, der ikke helt kan tro på, at manden virkelig er så ond, som han er. Der står jeg med sådan et skilt der, som jeg har samlet op fra nogen, der var ved at gå hjem. Hvor der er også sådan meget som udtryk for stemningen, og så står Europa er din ret til at gøre oprør. Altså en helt lidt studentikos måske udtryk for, jamen Europa er lige med demokrati og ret til, altså forsamlingsfrihed og ret til at gå på gaden for det, som man står for. Og det var det her med, og nu kan jeg ikke komme til at spole, men det er fra rydningen af pladsen, det der faktisk førte til det store Majdan-oprør, det var sådan set ikke afvisningen af den her Europapagt, fordi der var folk bare sådan, jamen, ja, så må vi jo tage hjem, så må vi vente til, at der skal være præsidentvalg næste år, før der igen kan ske noget. Men så valgte Janukovic og hans politistyrker, og simpelthen at give de få tilbageværende, få 100 tilbageværende mest unge mennesker bank, altså politi, med politiknæbler på pladsen der i november 2013. Og det førte til fornyede protester, for hvor folk ligesom begyndte at tale om, jamen det er det, det nu nu er nu, nu er grænsen nået. Nu får vores børn bank af politiet. Og det var sådan, det kunne man ikke, Ukraine har simpelthen set så meget vold i det 20. århundrede over de sidste 100 år, at der var sådan en grænse der med vold, at helt uprovokeret, at politifolk bare tæskede løs på unge mennesker. Og der kom en vigtig bevidstgørelse der også, fordi der begyndte de at tale om det her med vores børn. Altså de her unge mennesker, som var demonstrerende, som typisk var studerende, 18-20 år eller sådan noget, dem begyndte man at tale om som vores børn, som en nation. Og før det havde det været virkelig så som så med at kalde Ukraine for en nation. Altså hvis man skulle tale om Ukraine og i Ukraine, så skulle man virkelig være, altså for at man kunne gøre det med vægt, så skulle man virkelig have være klar over, at det var nogen, der sådan bevidst havde fremsagt, at jamen, vi er ukrainere, fordi resten var mere sådan, at næsten betragtet som en grå masse. Men det var ved at holde op på det her tidspunkt.
Der er nogle flere billeder fra det fantastiske Majdan-oprør her, hvor man også bliver tilbudt varm te i det kolde vintervejr, og demonstranterne brugte de her minusgraderne som en fordel, ikke? Man smider noget vand i en sandsæk og lægger den op på toppen af barrikaden, så fryser den til is, ikke? Så bygger man barrikade på den måde. Og i udgangspunktet var de her barrikader jo ikke bygget, som sagt, til at forsvare sig korporligt. Det var mere en insisterende på, at vi vil have et andet samfund. Vi vil ikke have, at det skal være så kleptokratisk. Der står jeg selv med nogle brændende bildæk i baggrunden. Det ser meget voldsomt ud måske, men det var sådan set bare et klassisk røgslør, for at politiet ikke skulle komme til at angribe ind i det, som man betragtede som sit befriede område midt i byen. Det er så politiets vandkanon, man kan se op, der sprøjter op øverst i billedet. Og det var jo sådan en koalition, kan man sige, at dem, som havde fået noget at miste på de cirka 15 år, som Ukraine havde været selvstændig på det her tidspunkt, knap 15 år, det vil sige altså erhvervsadvokater og IT-bosser og alle mulige andre, sådan, kan man sige, virkelig den bedste borgere, og så dem, som ikke havde nogen fremtid endnu, altså dem, som var studerende og mindst tog sig en god uddannelse, man kunne have udsigt til at komme ud og få en eller anden sulteløn og ikke noget interessant arbejde, og så selvfølgelig deres forældre og bedsteforældre og mange andre, der sympatiserede. Der var også nogle få fodboldhooligans med, som så slog sig sammen i stedet for at kæmpe mod hinanden. Så kæmpede de så for Ukraine her. Det er dem, som man har talt meget om sidenhen, at det er de her højre radikale. Det var altså ikke dem, der satte den politiske dagsorden for oprøret. Og så kom det her med Rusland som seriekrænker igen, fordi så gik der kun få dage, og så havde Rusland indtaget Krim og omringede ukrainske militærforlægninger dernede. Det var de her folk, som Putin sagde, var nogle lokale, der havde købt nogle uniformer i det militære overskudslager. Det var klart, at ikke var det, der var tilfældet. Der kan man se den anden vej rundt, ikke? Der står de og holder vagt ved en ukrainsk militærforlægning, som så er blokeret. Summarisk kan man sige, at det her er et land, som altså har tidligere erfaringer med samfundsledelse, selvom det måske er langt tilbage i historien, men også med at have rettigheder. Jeg glemte at sige, at Kiev havde jo en form for købstadsrettigheder under det tyske Magdeburg-retssystem, langt op i historien, også under Tsar-tiden. Det er et land, som har været udsat for et konstant imperialistisk pres fra Rusland gennem historien. Plus alt det, der kommer frem jo om alle de krænkelser, der har været, altså arkiver, der bliver åbnet osv., hvor de også går imod mod trenden, man ser i Rusland, hvor alting bare bliver lukket. Plus selvfølgelig alt Moskvas, altså Ruslands overgreb. Det, som man ser nu i den her krig, som jo ikke bare er en krig mellem to lande, der er uenige om et eller andet grænseområde. Det er jo en krig, hvor den ene part, den angrebne part, overhovedet ikke anerkender den andens part til at eksistere, til ret til at eksistere. Og det er det, der gør, at der ikke rigtig kan være nogen forhandling mulig, jo. Det man lige tænke på. Og så til allersidst, så vil jeg lige komme med en krølle, som også skal være oplæg til de næste, når det skal handle om kirkeforholdene. Sådan som jeg har oplevet Moskva-kirken i undergravende virke i Ukraine gennem mange år, så har den tordnet mod ukrainsk selvstændig politik fra prædikestolen. Den har fyldt de stakkels kirkegængere med Guds frygtighed, altså med sådan en meget streng og dømmende Gud, hvor man ikke skulle blande sig i noget politik, og man skulle blive ved sin list, kan man sige, sådan en gammeldags gudsforståelse. Og den har været styret af russiske præster, som er det, man var de steder udkommanderet fra Moskva. Og et godt eksempel var jo, at da Majdan-oprøret sådan set sejrede i februar 2014 ved, at præsidenten flygtede, så forsøgte man så fra russisk side at udbrede en løgn gennem nogle medier, man kontrollerede,
om, at de her folk fra Majdan, aktivister, den såkaldte højre sektor, havde angrebet den russiske ortodokse kirkes, altså det Moskva-patriarkets kirker i Kiev, først og fremmest Huleklostret, det centrale kloster i Kiev, Koporlet, og det kunne jo være, fordi hvis, det ville virkelig være det ville være en anledning til Rusland for at intervenere direkte militært, hvis der var noget om det, kan man sige. Fordi der, og det ville være smart, fordi der er jo russiske, det er de her Moskva-patriarkkirker overalt i Ukraine. Så derfor kunne man gå ind over det hele. Men det var en løgnhistorie, og det var faktisk Zhanna Shevchenko, som vi skal møde ved de senere webinarer, som dengang var ansat i Labadan, i Huleklostret, som informationsmedarbejder i Moskva-patriarkatets kirke, og vores fælles bekendte i den højre sektor, som sammen gik ud til præsten og sagde, at det passer ikke det her. Tak for ordet. Tak skal du have, Johannes. Jeg stopper lige din screen sharing her. Ja, sådan, så er du tilbage på fuld skærm. Jeg vil bare lige sige til jer, at I har mulighed for at skrive spørgsmål ude i chatten. Så gennemgår jeg dem og stiller dem til Johannes. Og der er allerede kommet nogle spørgsmål, men nu er jeg jo så heldig at have den store knap her i den anden ende. Så jeg vil faktisk starte med at stille mit eget spørgsmål, som er, hvorfor er Ukraine egentlig så interessant for Rusland? Altså, der har jo været mange, hvis man kigger på Sovjetrepublikkerne og igennem Ruslands historie, både om det har været Tsar-imperiet, så har de jo udøvet indflydelse på mange af de lande, som ligger i deres randområde. Men hvorfor er der, hvad skal man sige, en meget speciel opmærksomhed på Ukraine, og måske også i mindre grad på Belarus? Altså, hvad er det for en fortælling, man har omkring at være et samlet folk? Er det det, som gør, at Rusland ligesom har den her tilgang til Ukraine? Eller hvorfor er det lige Ukraine ud af alle de andre sovjetstater, som stadigvæk har den der meget stærke opmærksomhed for Rusland? Det er der mange svar på. Altså, en af dem er jo, at Belarus sådan set allerede er inde i folden jo. Altså de her præster i Moskva Patriarkets Kirke i Ukraine, de talte jo også, har jo også talt i årevis om den hellige treenighed af Rusland, Belarus og Ukraine. Og der var godt nok forsøg på at oprøre jo mod i forbindelse med valgsvindel her mod Lukashenko efter alt at dømme forfalskede præsidentvalget jo. Men det blev jo forpurret af, kan man sige, af Rusland og også Lukashenkos egne sikkerhedsstyrker. Så det er Ukraine, og det er også fordi Ukraine er meget større. Det er jo ligesom den Kazakhstan er også stort, og der bor også mange mennesker, men det er ikke et slavisk land. Så det er, og man taler også, det er ligesom lidt ligesom med Serbien og Kosovo-sletten og de ting. Der er nogle nationale myter for Rusland forbundet med Ukraine, men Putin taler jo hele tiden om, at det var i Ukraine, at Rusland blev døbt, eller Rus, som man siger, ikke? Altså i virkeligheden så er navnet Rusland, det kommer jo fra det middelalderlige Rus, Kiev-Rus-rige, som godt nok også inkorporerede dele af det nuværende nordvestlige Rusland, men det er jo sådan set det, man på engelsk kalder brand theft. Altså Moskva, et rige med Moskva fyrstendømme har sådan set ikke nogen adkomst til navnet Rus. Så det er jo så der er nogle altså, ja, der er nogle stærke symbolske ting, og så skal man jo også, så er det også svært for Rusland at manifestere sig som et altså at give indtryk af at være et imperium og være en stormagt for alvor igen, hvis ikke man har Ukraine ind under sin fold. Altså Putin skal i høj grad bruge Ukraine som sådan en form for trædesten til at komme højt nok op på talerstolen, til at han tror, at vi andre gider at høre på ham.
Der er også et spørgsmål, som du nævnte på et tidspunkt, at du brugte vendingen, at Rusland har undertrykt Ukraine i 300 år. Men har det altid været så konsekvent? Altså, hvordan har Rusland og Ukraines forhold været? Fordi det kan jo også være svært sådan historisk at distinguere, hvornår man ligesom vil adskille de to nationer. Fordi man har jo haft den der, altså du ved godt, lidt ligesom i Europa, at grænser hele tiden er flyttet frem og tilbage. Hvornår kan man ligesom tale om det, som vi måske vil genkende som Ukraines, altså nationen Ukraine i dag? Og har forholdet altid været karakteriseret af undertrykker og undertrykt? Eller har der også været en større ligestilling mellem nationerne? Ja, for mig, det kan man diskutere, men for mig så har det altid været en form for kolonistatus, Ukraine har haft. Altså ligesom altså Ukraine var også meget hårdere ramt af 2. verdenskrig, end den russiske republik var i Sovjetunionen, fordi Moskva blev jo aldrig indtaget, for eksempel, altså mens Ukraine blev indtaget 100% af to begge her, kan man sige, der rullede igennem landet flere gange. Hvis man skal gå tilbage i historien, der har været de her anti-ukrainske kampagner jo mod det ukrainske sprog. Men når det der med tropperne, som jeg egentlig vil sige med det, det var, at det britiske imperium har også brugt, altså rullet, så Sovjetunionen brugte ukrainske soldater først og fremmest, ligesom Rusland i dag bruger soldater fra Dagestan og Tjetjenien og sådan nogle andre, i virkeligheden kolonier, i stedet for at sætte sine egne, altså det er jo ikke bedstebørns folk fra Moskva, der bliver sendt i skyttegravene i Ukraine i dag i krigen. Og det der koloniforhold, man har selvfølgelig givet indtryk af, at nu her, vi var ens her, og vi var bare venner alle sammen i det store Sovjetimperium, det store Sovjetrige, men jeg synes altid, der har fulgt sådan en arrogance, i virkeligheden med det russiske sprog. Altså min egen hustru er blevet svinet til gennem hele sit liv for at tale ukrainsk i Ukraine. Det er selvfølgelig en mere nutidig oplevelse, og altså, som ikke nødvendigvis har noget med 1700-tallet at gøre. Men altså, Moskva satte sig mere og mere og mere på kontrollen over Ukraine. Ukraine har altid i virkeligheden følt sig besat. Kiev, i mange, mange lang tid var gik grænsen ved Dneprfloden mellem det, der var kontrolleret af Moskva, og det, der var kontrolleret af Polen-Litauen, hvor Kiev var sådan en udpost. Birgit spørger også, hvordan det er i området i Øst-Ukraine og grænseområdet i andre grænseområder rundt omkring i verden, der gifter familier sig jo ud og ind med hinanden. Har det været på samme måde i Ukraine, at man har giftet sig ind i russiske familier, og russiske familier har giftet sig ind i ukrainske familier? Og har det ændret sig efter krigen? Der har været masser af blandede ægteskaber, ikke kun i grænseområderne. Sovjetunionen flyttede bevidst rundt på folk, både industriarbejdere og ingeniører og militære blev kastet rundt fra det ene til det andet. Stadig et bevidst forsøg på at udvikle sådan en gennemsnitlig homo sovjeticus menneske, som ikke rigtig havde andet hjemland end Sovjetunionen, ikke? Og det kom der også meget russificering ud af i virkeligheden i Ukraine, fordi det var det mest typiske, jo, det ser man så med, at det var en russisk mand og en ukrainsk kvinde, der blev gift, og så er det jo som regel mandens sprog og mandens og også fordi det også var samfundets hovedsprog, der vandt i den forbindelse. Og der har man så set, at mange af dem, jeg har talt med, hvor jeg har søgt efter dem, hvor kommer det, hvor har I egentlig det ukrainske IA fra, så? Jamen det har vi fra vores bedstemødre, siger så folk, ikke? Eller deres oldemødre igen, ikke? Når jeg spørger Henrik også, om du selv var aktiv i Majdan-oprøret, fordi simpelthen sådan helt praktisk, hvordan kunne du så ellers filme det? Så hvad lavede du i de dage under Majdan-oprøret?
Jamen, altså, jeg opfatter mig som ikke som deltager, men som rapporter. Men det var også en vigtig funktion at få det ud til verden. Altså, jeg rapporterede, skrev lidt i information så meget, som de ville synes, der var spalteplads til det, og interesse for det. Og så rapporterede jeg til en sådan afrikansk pendant til det arabiske Al Jazeera, altså til en tv-station, plus nogle andre ting, ikke? De ting, jeg selv optog. Hvordan var det egentlig at være til stede, både som reporter, men også som menneske, at se noget af den sådan nyere verdenshistorie sådan, udspille sig for øjnene af en selv? Jamen det mest, det var meget voldsomt, og jeg blev sådan helt, jeg må sige, genfødt af det, fordi altså, jeg var dybt imponeret over ukrainerne, og de holdt ud i frostvejr og holdt fast så længe. Nogle gange var jeg frustreret over, at det ikke gik hurtigere. Ikke? Altså, jeg opfattede det som et vist, som en form for borgerligt oprør. Ikke? Det ukrainske samfund har ligget i politisk dybfryseren i 100 år, kan man sige. Og Ukraine blev aldrig en selvstændig land, som vi, altså, vi fik vores frie forfatning i midten af 1800-tallet. Andre lande blev først frie, da de forskellige imperier, Østrig-Ungarn og det osmanniske imperium og det russiske imperium brød sammen efter i forbindelse med Første Verdenskrig. Ukraine fik ikke den selvstændighed, og har derfor været. Og Sovjetunionen var jo ikke noget frit sted, tværtimod var forholdene altså mellem arbejdsgiver og arbejdstager, det var ikke som på et frit arbejdsmarked, det var mere feudale forhold i virkeligheden. Og de sejeste aktivister på Majdan, det var dem, der kom ud fra Øst-Ukraine. De var jo mindretal, men de havde været udsat for mere altså noget direkte feudalstyre derude. Hvor der var en etpartistat, der var reelt, havde de indrettet en etpartistat, som Janukovitj, hvor han havde været den daværende præsidenten, han havde tidligere været guvernør ude i Donetsk-området. Og der var kun et parti derude, som man ligesom kunne stemme på, og man fik en vink med en vognstang på stålværket af Schackbeisen, og formanden der, om hvad man skulle stemme på, og folk turde ikke stemme anderledes. Så det var sådan et op for mig var det et opgør med feudale forhold i sådan en postmoderne udgave selvfølgelig, men helt nødvendigt. I Ukraine er der mange forskellige befolkningsgrupper, altså både ungarere, grækere, jøder og tyskere. Hvordan har deres rolle været i den nyere historie, og hvilken rolle spiller de egentlig nu, her under krigen? Det spiller altså Ungarn er sådan lidt de vi kender Orbán i Ungarn jo han har forsøgt at spille sådan et nationalistisk og uddele pas til det ungarske mindretal i Ukraine i grænseegnene og spille sådan lidt Ruslands i Ruslands interesse på den måde. Ellers så ved jeg ikke der er ikke rigtig nogen tyskere for alvor. Der er nogle få jøder tilbage, og de spiller en vis rolle i samfundet. Zelensky har jo selv jødiske aner. Det mest markante, synes jeg, i forbindelse med Majdan-oprøret, det var jo, at de klassiske jødiske samfund, dem der havde været sovjetdissidenter, de støttede jo oprøret. Også selvom der formelt set jo var nogle højreradikale med, som måske ikke brød så meget om jøder, så kunne de godt se, at de her jøder, at det handlede først og fremmest om demokratiudvikling og konsolidering af hele nationen, end om noget, end om noget et andet højere projekt. Så de var for. Og hvordan vil du vurdere, altså, hvor stærk er sammenholdet i befolkningen i dag i Ukraine? Nu ser vi jo ind i, at krigen har varet i halvandet år, og det vil jo være hårdt for enhver befolkning at gennemgå, og det er jo meget sådan historisk, at støtte til krig og modstand også kan knække hen ad vejen, fordi man simpelthen bare bliver træt. Ser du tegn på det, eller hvordan vil du sætte ord på befolkningstilstanden den dag i dag? Nej, altså, jeg ser ikke at træthed altså jeg var i Kiev her i sommer, og jeg ser ikke sådan direkte træthed. Folk var rystet jo, da invasionen kom, og gik med åben mund og polypper en hel uge eller sådan noget,
Og så kom vreden, og den var jo også vreden over, også ude i Øst-Ukraine, hvor så der er folk selvfølgelig i høj grad flygtet fra og evakueret fra osv. Men de mennesker, der boede derude, altså hele den her forestilling om, at Rusland skulle komme og beskytte dem, og så bombede dem og smadrede dem og dræbte dem, at det hænger jo ikke helt sammen. Jo. Og der folk følte sig jo snydt, og de fik også kvalme over, at de selv havde, altså at de havde ladet sig snyde. Så der er mange lag i det, kan man sige på den måde. Det største problem er måske i virkeligheden, at Putin jo til en vis grad har held med sin politik, fordi en af han, altså han går ud, han går efter at nedlægge Ukraine, kan man sige. Og jo flere flygtninge, der tager ud af Ukraine, jo færre mennesker, der egentlig bor i Ukraine, jo bedre er det for ham jo, fordi jo mindre vægt Ukraine har befolkningsmæssigt og økonomisk potentielt i fremtiden, jo nemmere vil det være for ham at overse det, eller ikke være bekymret for, at det skulle være en demokratisk inspirationskilde for russerne for eksempel, eller de andre ting, han tænker på. Klaus spørger, om Rusland ikke også er interesseret i Ukraines landbrugsressourcer. Ukraine har jo nogle enorme landbrugsressourcer. Tror du, det har været motivation for krigen, og hvad sker der med de landbrugsressourcer i dag i de besatte områder? Jamen, det er jo ikke nogen, det er ikke, jeg tror ikke, det har været udslagsgivende for krigen, men det er helt klart, at det er en del af det at besidde Ukraine, det er at kontrollere dets økonomi, og at det for det må ikke være med i EU, og det må ikke være med i NATO. Altså ressourcerne skal komme Rusland til gavn på en eller anden måde. Det gælder både landbrug, men også alle mulige andre, altså minedrift og industri og så videre. Og der har måske været noget om altså nogle strategiske virksomheder. Der var nogle Motor Sich for eksempel, en stor maskinfabrik i Zaporizjzja, som var den eneste i verden, han har sagt, der producerede højt effektive turbiner, altså motorer til de russiske militære helikoptere. Det har været nævnt som altså nogle ting, som Rusland gerne vil have fingre i, kan man sige, sådan rent konkret, hvad man taler om produktion eller ressourcer. Russerne har også stjålet gasfelterne i naturgasfelterne i Sortehavet. Det er også en væsentlig ressource, men jeg tror ikke, at det har været udslagsgivende. Det er Putins imperialisme og hans ønske om at aflede opmærksomheden fra, at han jo virkelig er verdens største tyveknægt. Han har simpelthen stjålet jo tusindvis af milliarder af dollars, og en del af dem han bliver faktisk hvidvasket gennem den danske banks afdeling i Estland, så det kører for ham. Det, man med pænt ord kalder kleptokrati. Men til det med ressourcer, de saboterer jo Ukraines korneksport. Sidst har de jo simpelthen bombet kornudskibningsfaciliteterne. Så det er jo også en måde at lukke Ukraine på den måde. Vi kan lige nå et sidste spørgsmål, og det er fra Svend, som spørger, om Rusland har tvangsflyttet russere til Ukraine, som det for eksempel er sket i Letland. Det er jo sådan, hvad kan man sige, en del af den russiske politik og forsøg på historieomskrivning, at man flyttede rigtig mange russere til landene i Baltikum. Har man set det samme i Ukraine? Der var et stor indvandring til Sovjet-Ukraine af først og fremmest russere, men også folk fra andre sovjetrepublikker i forbindelse med industrialisering i 30'erne først og fremmest, men også efter genopbygning efter 2. verdenskrig, hvor ikke mindst på grund af Holodomor, så var der simpelthen lang færre bønder at tage af i landdistrikterne, så man kunne indrullere og blive altså de kunne blive industriarbejdere. Så der fik man så et ekstra russisk befolkningselement ind på den måde, især i Øst-Ukraine. Og så har det ukrainske Krim jo også været udsat for en voldsom indvandring af russere i efterkrigstiden. Altså Krim, Ukraine som Sovjetrepublik
havde ikke nogen, hvad kan man kalde det, sommerhusregel, som vi andre har, hvor tyskere ikke må købe sommerhus i Danmark. Så det væltede ind med russere der, og de kom så til at udgøre et befolkningsflertal faktisk på Krim, selvom de i høj grad stadigvæk identificerede sig med Rusland og selv sendte deres børn på uddannelser i Sankt Petersborg og så videre. Så rigtig, altså det var dårligt integrerede indvandrere, men de var der. Men det var ikke tvangsforflyttet. Johans, jeg vil sige tusind tak, fordi at du gad at deltage i dag. Nu kan jeg høre kirkeklokkerne her på Frederiksberg, så klokken er 17. Så inden der bliver oprør blandt befolkningen her på Zoom, så vil jeg sige tusind tak, fordi at I vil deltage her i det første webinar.